Du lyder. Jeg vil gerne få det selv. Selvmord. Skylden så kan vi høre sådan nogen, der ser dem. Så klipper vi af, så skal vi se dem. Hvor timen holder til sådan noget. Så kan vi jo gøre det sådan, at så... Det lyder da også som en god idé. Så kan vi ikke ned. Jeg kan ikke skrive, nej, for jeg kan ikke engang få sådan 4 ord på den der. Det er lidt nemmere, hvis vi begynder at skrive et rimelig storyline. Tænk, at man kan dø af. Drenge, hvis det er, I kan skrive det hele til. Bare skriv det hele til stikord, så I har en idé om, hvad I skal. Vi skal også have noget, vi kan lave.